Kære seere, kære seere, hjertelig velkommen til Barda News. Altså, I undrer nok over, hvorfor jeg løb ud på den her mark. Men det er fordi, at Emil Orken, jeg kan godt huske ham fra i går, ikke? Han er blevet til en helt rigtig ork nu. Han har det klammeste ansigt, og han jagter mig. Og det er ikke så godt for han. Jeg tror gerne, han slår mig ihjel. Jeg ved det ikke rigtig, men... Nå, men af den grund skal Barda News ikke stoppe. Nå, det der er sket i Barda News, det er, at der er en fugl, der er død. Og det synes Spilmester Martin er en stor krænkelse af Bardas stykker og sådan noget. Og det synes jeg er meget, meget klogt. Jeg kan godt lide Spilmester Martin. Det er faktisk Spilmester Martin, som det er, jeg leder efter nu. Jeg søger visdom hos ham, og så kan det være, at han kan gemme mig for Emil. Han er farlig, tror jeg, Emil. Nå, men så er der den her handske her. Jeg har mistet min ene handske. Fordi der skulle pisse ude på en mark, der gemte mig. Og så lige pludselig kom der så et æsel over min ene handske. Det var sådan. Nå, men ja. Jeg ved sgu ikke rigtig meget med, at vi kan nå i Barda News i dag. Fordi Emil Orken, han er jo... han er på spil, og han er altså farlig. Jeg ved sgu ikke helt. Nå. Men til vejret i Barda nu. Der kommer delvis solskin, men der kommer også ret meget harul og regn. Og måske kommer der også min død. Det vil ikke være så godt. Men hvad siger I? Er der noget bag ved mig? Det er Orken Emil! Det er Orken Emil! Kære seere! Jeg flygter nu fra Orken Emil Christensen! Så jeg gemmer mig lige her om bag ved de her træer. Her! I kan se, der er Orken Emil! Jeg står dernede. Jeg tror ikke, han kan finde mig. Men kære seere, jeg er bange for... Det var alt, hvad vi kunne nå i Barda News i den her omgang. Vi ses snart. Hvis jeg ikke er død. Jeg må løbe nu, seere. Hej. Ha' det godt.